Hvis du tror, vi kun arbejder i julen, kan du godt tro om igen. Allerede om foråret får vi de første ønskesedler. Og så hjælper Advania os med at digitalisere det hele. Og sørge for kun de gode brugsvejledninger. Det kan ikke undgås, at teknikken nogle gange fejler. Så er det godt, at Advania kan fikse det meste. Det allerbedste er dog, at de har tjekket sikkerheden. Truslen fra påskeharen betyder, at vi har brug for en rigtig god beskyttelse. Og da de også passer driften af vores IT-systemer, kan vi fokusere på vores kernevirksomhed. Ja, hvis det ikke var for Advania, ville det nok egentlig bare ikke blive jul.